God aften. Jeg hedder som sagt Tina. Jeg hedder Tina Værborg, og jeg er en del af bevægelsen Fucking Flink. Fucking Flink, vi har et helt overordnet og meget blåøjet mål. Det er, at vi vil gøre en af verdens dygtigste lande, vi vil også gøre til de flinkeste. Vi vil forsøge det kit, der er imellem os mennesker. Vi vil forsøge at styrke det og dyrke det, fordi vi tror på, at det skaber et bedre liv for os alle sammen. Og det er det, vi arbejder på. Inden jeg går videre med at fortælle, hvorfor vi gør det, og hvordan vi tænker, vi skal gøre det, så har jeg lige et spørgsmål. Jeg har faktisk 2 spørgsmål til jer. Og det første spørgsmål, det lyder, hvor mange af jer vil sige, at I egentlig er flinke? Sådan helt hånd op. Hvor mange af jer? Ja. Det vil jeg sige, det tænker jeg nok. Det er der rimelig mange af jer, der synes, I selv er. Og det tror jeg også, I er. Næste spørgsmål, det er, hvis I tænker tilbage, bare på jord. Hvis I skal tænke tilbage på én begivenhed, som I siger, det var der, jeg var flink. Kan I komme i tanker med en? Bare ræk hånden op. Ja, sådan... Der er ikke helt så mange, der kan komme i tanker om, men der er stadigvæk nogen lidt tøvende. Jeg tror, det er, fordi I er bange for, at jeg vil spørge jer, om I vil fortælle om. Det skal jeg nok lade være med. Men jeg tror, det her, det hele det drejer sig om. Det er, at vi danskere, vi er faktisk flinke. Vi er super flinke, sådan dybt inde i hjertet. Så vil vi det gode, og vi vil gerne hinanden. Vi er måske bare lidt dårligere til dels at give det opmærksomhed, og også til at sætte værdi på det at være flinke. Hvis man kigger på sådan en ganske almindelig dag i Netto, det kunne være en torsdag, når man kigger på køen, så er det jo ikke sådan, man tænker, det flyder bare over af flinkhed. Man tænker, der er ikke ret mange af de her mennesker, der vil hinanden noget specielt godt. Eller hvis man sidder i et S-tog, og man som regel sidder med avisen eller med sin telefon, og man tilfældigvis kommer til ligesom at kigge på en, som man ligesom skal have en samtale, så er der en rigtig stor sandsynlighed for, at det man snakker om, det er, at man enten sidder lidt og småbrokker sig over, at DSB nu igen er forsinket, eller at det er dårligt vejr. Det er sjældent, at når man kigger op og møder nogle øjne, at der er så en, der siger, wow, totalt fed taske, du har der. Hvor du købte den henne? Eller at ham der sidder der med den sovende ved siden af, siger, ved du hvad, læg lige dit hoved her på min skulder i stedet for vinduet, det er så koldt. Så det gør vi ligesom ikke i Danmark, selvom vi godt kunne. Og ved du, det er en skam, fordi der er sådan set kun gode grunde til, eller argumenter for, at vi skal være flinke. Der er rigtig mange, og de er rigtig grundlæggende. Jeg vil slet ikke komme ind på dem her. I stedet for vil jeg prøve at sige, hvor lidt der egentlig skal til, for at man dels selv skaber flinkhed, og hvordan man også ligesom sår frøene til, at hele samfundet bliver flinkt. Og der har vi fået hjælp af nogle forskere fra New York. De har ikke lavet det for os, men de kunne godt have lavet det for os. De har nemlig lavet et forsøg, og det er så lavet i USA. Jeg tager det så lige til Danmark for forståelsen. Det bliver let at forklare. De har lavet det er i en bus. Vi kan sige her i Danmark, det er en linje 5. Har I kørt med en linje 5? Nej, den er fyldt. Den er ikke sjov. Den kører fra Husum til Kastrup, og der er rigtig mange mennesker med i linje 5. Det her, det er så en fredag, og klokken den er 4:15. Alle os her, vi er i den her bus, der er godt fyldt. Du har fået en plads. Du har fået en af de gode, så du har pakket din telefon op og dine aviser sat dig godt til rette, for du skal helt fra Husum til Kastrup, så det er langt. Så kommer vi til Nørreport, og der åbner døren, og der kommer sådan en gammel mand ind. Han er dårligt gående, og han er faktisk stok. Og han kommer ind i denne bus, og så kigger han rundt, og så kan han med fortvivlelse i blikket, fordi han kan godt se, at det bliver en lang tur, når man er dårligt gående. Heldigvis så er du i bussen, og du sidder på en af de gode sæder, og du kan godt se, det går ligesom ikke. Han skal ikke stå op, selvom du både læser aviser og telefonen frem. Så du pakker hurtigt sammen, der kigger på ham og siger, vil du ikke have min plads? Og det vil man selvfølgelig gerne. Så han sætter sig, og du rejser dig op.
så har forskerne målt, at den gamle mand, der sætter sig ned, at hans lykkeniveau, det stiger. No-brainer. Altså, han sidder ligesom ned. Så selvfølgelig er det sted. Han har det bedre nu, end dengang han stod op. Det er ikke så overraskende. Mere overraskende er dig, som faktisk har rejst dig op, og du står der mellem en fjeldræv og sådan et halvvåget dynejak. Står der og at dit lykkeniveau, det er faktisk også sted. Det er faktisk sted lige så meget som manden, der har fået din plads. Og det er på trods af, at du ligesom står op med sammen. Så det med ligesom at give pladsen, det er faktisk lige så godt for mennesket, som ligesom at få den plads. Det, der så er allermest overraskende i den her undersøgelse, de har lavet, det er, at alle os, vi var jo mange i den her bus, vi rejste os ikke. Vi ville have gjort det, men du var hurtigst, ellers havde vi andre også rejst op. Men du kom først. At vores lykkeniveau, det stiger faktisk også. Bare ved at være tilskuer til den her lille episode, så bliver vi lykkeligere. Vi får det bedre. Så af en lille flink handling, som de fleste vil gøre, så har du faktisk skabt en helt anden hverdag for alle os. Og det er det, fucking flink, det drejer sig om. Det er de der små, bitte ting, som kan gøre den store forskel. Og det vil jeg jo gerne have jer med til. Jeg vil gerne have jer med på den her bevægelse. Så derfor så kommer jeg til sidst her med 3 ting til, hvordan I ligesom kan være med, hvis I har lyst til ligesom at styrke den her flinkhed i samfundet. Og den ene ting, det er ved at give flinkheden opmærksomhed. Altså, som jeg sagde, de fleste af os, vi i hjertet, der er vi flinke. Det kan jeg også se på jeres hænder, at langt de fleste af os flinke. Og selv jer, som måske ikke lige rækte hånden op, jeg tror på, at I er også flinke. I er måske bare lidt beskeden, eller også så er I fra Jylland, så I tænker, det gør jeg fandme ikke. Men jeg tror på, at I er også flinke. Så giv jer selv et klap på skulderen og ligesom sige, yes, altså, jeg er det. Når I så nåede dertil, så tag næste skridt. Så husk at styrke det og dyrke det. Giv det værdi, det med at være flinkhed. Altså, det kan være, når man ligesom er nede og købe af, så give komplimenter. Nede i Irma, sætte komplimenter op. Man kan også gøre det lidt større, som den her kunstnergruppe i København, der siger, her må du gerne. Der er sat skilte op rundt omkring søen. De var så trætte af hele tiden med de der skilte om alt, hvad man ikke må, græsser, der ikke måtte betrædes, og cykler, der ikke måtte parkere. Så hvorfor der er aldrig nogen, der fortæller os, hvad det er, vi godt må. Så det lavede de. De lavede skilte, hvor de fortalte, her må du gerne flette fingre, her må du gerne moonwalke, og her må du gerne synge. Så giv den gas, altså. Fortæl verden, at du styrker og dyrker det. Og så kan man jo give den ekstra meget gas, som man har gjort på den her café i Japan, hvor det der kit, man ville styrke det her kit mellem mennesker. Så man havde lavet en café, hvor du gik op, og når du gik op i baren og bestilte, så fik man ikke det, man selv bestilte. Altså, du fik ikke kaffen. I stedet for, så fik du den orange juice, som du, der stod foran, havde bestilt. Det kan godt sige, at det er måske sådan lidt fjollet, fordi du var kaffetørstig. Og specielt fordi du har bestilt en kyllingesandwich. Den fik du så heller ikke. Du fik så det er jo sådan lidt fjollet, men det gør jo, at når I lige pludselig du stod med kaffen, og du stod med orange juicen, og der var en anden, der stod med den der kyllingesandwich, og lige pludselig så kendte man jo hinanden på en helt anden måde. Der var skabt nogle relationer mellem nogle mennesker, som normalt ikke har relationer. Det er måske lige at overdrive lidt, men pointen er, der står også på café, man kun skulle komme derind, hvis man ligesom har lyst til den her sociale leg. Men giv den gas, styrk det og dyrk det. Og så like det og del det. Når I nu har været ude og lave det, så send historien til os på vores Facebook-side. Så deler vi. Vi fortæller det til de der 172.000 andre mennesker, der ligesom er kommet med i bevægelsen, som ligesom har sagt, ja, det tror vi på. Når I har været ude og lave en flink handling, fortæl det, så fortæller vi det videre. Og så er der lige pludselig endnu flere, der ligesom kan vide godt af det. Fordi at, det er jo kun os, der ligesom kan være med til at gøre det her. Og jeg tror på, hvis vi alle sammen bare gør den her lille ting, så er vi ikke så langt fra at skabe Danmark som verdens flinkeste nation. Tak for i dag.